YouTube. Her er Ostepops gruppen. I dag der vil jeg fortælle lidt om buer. Den er for eksempel købt fra rodes.dk. Og det er en 95 cm bue. Her er der en pil, den er godt nok lavet af træ, men man kan også købe en pil, der er lavet af glasfiber. Og den skyder rimelig hårdt. Og den her, det er sådan en beskytter til armen, hvor man så det ikke går ondt, hvis man bliver ramt af snoren. Og det her, det er et pilekokker. Det hører også med til buen, og den her, den hører faktisk også med til buen. Og der er 2 pile med til sådan en bue her. Man kan også få en i, som koster 200 cirka. Den er 110 cm lang, men er godt nok rimelig tyk, kan I se. Og den anden bue, den kostede 169. Så håber I vil købe den. Det var alt, hvad vi havde for Ostepops gruppen i dag. Farvel.